10, 5, 4, 3, 2, 1. Official top. 1, 2, 3, 4. Første gang jeg hørte om fridykning var i 2012, at jeg hører sådan set ikke om det. Jeg ser det sådan set i en video på YouTube, hvor jeg ser, at der er en, der ligger og dykker fra den ene ende i en bassin til den anden ende i et bassin. Og jeg tænker, det er det, jeg skal prøve. Altså tiltrækningen til det kom nok af, at jeg har været meget, meget smerteramt af den her sygdom, som jeg har. Psoriasisgigt, og det eneste sted, jeg sådan kan finde ro og fred er i vandet. Og jeg fandt ret hurtigt ud af, når man ligger og holder vejret, så bliver ens puls meget, meget rolig, og man slapper faktisk mere og mere af. Og når man gør det, så lindrer man også sine smerter. Så derfor blev det ret lækkert at ligge under det vand her. Det blev ret lækkert at prøve at se, hvor mange meter man kunne svømme og sådan nogle ting. Bliv ved med at slappe af. Må jeg ved mit tegn? Så godt. For det så godt 6 minutter. Kan du give mig 15 sekunder mere? 6, 10. Træk mere. Bliv ved med at trække mere. Okay. 3, 2, 1. Official top. 1, 2, 3, 4. Det sporten gør for mig, den får mig til at slappe af. Den får mig til at... Den har givet mig troen på, at jeg kan gøre nogle ting igen. Sygdommens udvikling, siden jeg startede med fridykning, er jo gået den rigtige vej. Jeg blev fyldt med medicin igennem 5 år, og jeg gik med stok og sat i kørestol, når vi skulle nogle længere ting. Så fridykning har været med til at flytte nogle grænser for mig. Men det er jo ikke bare ved fridykning. Jeg har jo ændret en masse kost og ændret min livsstil rigtig, rigtig meget. Og det har så gjort, at jeg også kunne præstere det her. Men det er et sted, hvor jeg kan få fred og ro for sygdom, for smerter, for ubehag, hver eneste gang jeg stikker hovedet under vandet. Og det var det meget, meget givende at gøre det her. Og en sikker førsteplads. Stig Brøds.